der skal vi lege Bad Twinton. Og det betyder altså, at vi skal have fat i to hold tvillinger. Dem har jeg selvfølgelig klar ude bag ved publikum. Giv en kæmpe stor hånd til dagens deltagere. Her kommer vores to yndlingssæt tvillinger. Det ser fantastisk ud, først og fremmest. Ja. Du har gjort det, Andreas. Ja. Det ser rigtig pænt ud. Tak. Det, der jo rent faktisk sker nu, det er jo, at I har fået bundet jeres ben sammen hernede, ikke? Reglerne, det er ligesom i badminton. I skal bare være tvillinger. Og på den front, der er jo rimelig øvede tøser. Det synes vi jo. Hvordan bliver det en fordel for jer? Det er jo fordi, at vi bare er som søstre. Hvad med jer herovre? I er jo ikke tvillinger. Jeg har det på helt samme måde, tænker jeg. Ja. Ja. Det er den onde dronning og den smukke prins. Vi er som søstre. Ja. Hvor er det? Hvor er det skønt at se. Prøv at, nu skal vi faktisk bare i gang. Og jeg synes jo, at vi skal lade damerne starte. De rigtige tvillinger, og de får fjerbolden. Og så går vi faktisk bare i gang, når vi har talt ned fra tre. Jeg er dommer, siger jeg bare. Er I klar på at tælle ned, publikum? Så siger vi 3, 2, 1. Badminton. Sådan. Ja, sådan der. Sådan der. Jeg ved ikke, hvornår du gør det, jo. Hvis nu vi tæller ned og slipper på tre. Okay. Eller op. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Åh, ja! Nej, nej, nej. Nej, okay, vi har kaldt dem op. Jeg synes, det er godt. I får lov til at sælge. Okay. Ja. Nej! Nej, nej, nej. Prøv at jeg er nødt til at kalde. Det er for svært, det her. Det er alt for svært. Men jeg har en plan B. Jeg har en plan B, og den tager vi i brug nu. Bubber! Ikke lige nu, Sofie. Bubber, det er nu. Jamen, helt ærligt. Prøv at det bliver meget nemmere for jer nu, fordi nu kører vi badminton i slow motion. Kom nu ind, du fjerbold. Sådan. Nu kommer der en ny fjerbold. Hvem har fordelen? Jamen, prøv at vi nulstiller scoren. Der står 0-0 igen. Og selvfølgelig har tvillingerne servefordelen. Ja. Er I klar, Bia? Så må du holde i bold. Tror jeg, hun er. Okay, jeg holder. Sådan der. Okay. 3, 2, 1. Det er en god bold! Det er en lang bold! Ej! Det var det ringe, simpelthen. Er vi blevet valgt igen? Ja, nu er vi. Så er det en smash. Den balletter. Og 3, 2, 1. Kør. Ui, der var fart på her. Nej. Må jeg skidt. Nu tror jeg blev højt. En underhånd, yes. Ej, noget. Hvor er det vildt. Du har en meget elegant kærebold. Ikke sjovt. Men der var skrue på, I lige lavede mange, mange, mange gode skruer, synes jeg. Så er stilling 1-1, og det er altså den afgørende, det afgørende sæt. Og jeg holder her. Spænding. Okay. Er du klar? Ja. Øj, man viser sig ud til rendelig. Yes! Nej! Nej, hvor er det spændende. Så, nu giver du en hel... Sådan spiller man badminton.